I Forskerparken ved Syddansk Universitet ligger Nordisk Institut for Kiropraktik og Klinisk Biomekanik, som er et forskningsinstitut og videnscenter, der producerer sundhedsvidenskabelig forskning inden for kiropraktik og klinisk biomekanik. En af forskerne, som arbejder her, er Mette Stokkendal. Hun har netop afsluttet sit PhD-projekt omkring, hvordan bevægeapparatets led og muskler kan være årsag til brystsmerter. Det er når man står som kliniker, eller som enten som læge eller kiropraktor eller en anden type behandler, og ser en patient, der kommer ind, fordi vedkommende har oplevet en episode med brystsmerter, så står man over for en stor udfordring i at finde ud af, hvad er det egentlig, der er galt med den her patient. Fordi der er en lang række forskellige tilstande, der kan udløse, at man får brystsmerter. Og det mest oplagte er jo selvfølgelig, at det kunne være hjertet, der gør det. Men vi ved, at en af de andre ting, der også kan give brystsmerter, det er de led og muskler, der ligger langs med brystkassen, og også helt om for nakken og ryggen, kan give smerter, der stråler frem, og give smerter, der sidder fortil i brystkassen. Og det var faktisk baggrunden for at gå i gang med det her projekt, at de her patienter, der har fået brystsmerter, der er udløst fra bevægeapparatet, dem ved vi ikke ret meget om. Vi ved ikke, hvordan vi stiller diagnosen, og vi ved faktisk heller ikke, hvordan vi bedst kan behandle dem. Så det var udgangspunktet for det her projekt. Ja. Jeg fik lov til at tage udgangspunkt i patienter, der havde været indlagt på hjertemedicinsk afdeling på Odense Universitetshospital. Der fik jeg som kiropraktor lov til at have min daglige gang derinde. Ikke at jeg skulle tage mig af patienter, der havde hjerteproblemer, men jeg fik lov til at undersøge de patienter, hvor hjertelægerne sagde, at det her er med al sandsynlighed ikke hjertet, der har givet dem deres brystsmerter. Der har jeg så fået lov til at undersøge dem helt systematisk. Vi har brugt sådan en undersøgelsesprotokol, hvor vi simpelthen helt systematisk har undersøgt patienterne, for om det så kunne være bevægeapparatet, der har udløst deres smerter. Og der har i den forbindelse, der har jeg set i alt 350 patienter, de lidt over 300 kom med i selve projektet. Og ud fra den undersøgelse, jeg lavede, der sagde vi, at cirka en tredjedel af dem rent faktisk havde smerter, der var udløst fra bevægeapparatet. Vi er kommet et skridt nærmere til at kunne stille en ordentlig diagnose i de her patienter. Og for at kunne få tilbudt en ordentlig behandling, så er man nødt til at vide, hvad der er galt med folk. Så på den ene side handler det om, at vi nu er kommet lidt tættere på at stille en diagnose, men vi er så sandelig også kommet tættere på at kunne tilbyde folk en ordentlig behandling, som forhåbentlig afhjælper deres smerter. Så der er noget, der tyder på, at en kiropraktor faktisk kan gøre en forskel i de her patienter. Så både diagnosen er vi kommet tættere på, men så sandelig også et relevant behandlingstilbud til dem.